Jeg er Jonas Sybrand og er værkfører her på Gantec. Mit arbejde består primært i at sørge for, at vores folk har noget at lave, og at de laver det rigtigt. Så står jeg også for lærlingen. Jeg bruger meget tid på at tænke et job igennem, hvordan den skal startes op, og hvilken rækkefølge man laver tingene, og holde øje med, at det i sidste ende også kommer ud på den rigtige måde. For det første vil jeg sige, at vi har ufattelig gode forhold. Har lyst, har lækkert, har rent. Der er hjælpemidler til stort set alt. Vi går og joker lidt med, at vi har nærmest en truk per mand, og der hænger traverskraner overalt. Vi er gode til at omstille os til en ny produktion, og vi kan tage os af nogle små serier, selvfølgelig også store serier. Vi er omstillingsparate, og vi har udstyr, som gør, at vi ikke behøver at bygge en fandens masse værktøjer. Vi kan lave nogle ret præcise opstillinger på vores værkstedsbrugere. Vi har ikke en typisk kunde, som jeg plejer at sige. Altså, hvis andre kaster, kan vi også. Jeg synes, vi har en meget flad struktur her. Vi har høj fleksibilitet. Vi arbejder typisk meget individuelt her med vores egne opgaver. Det er sjældent, vi er 5 mand på det samme projekt, hvor man er afhængig af hinanden. Man arbejder med sit eget lille projekt. Og det gør jo, at folk lidt nemmere har ved at bestemme over deres tid. Det er meget tillidsbaseret herude. Er du en smed med høj faglighed, og vil du gerne ind i en virksomhed med gode udviklingsmuligheder, så er Gantec stedet for dig.